Det er Filcon A/S, der renser luften, når kraftvarmeværket her i Thisted producerer varme til byens borgere. Og når papirfabrikken Holmen Paper i Norrköping i Sverige skiller sig af med sine restprodukter. Filcon A/S har mange års erfaring inden for filterteknologi og procesanlæg, både hvad angår rådgivning og projektering. Et af Filcons store procesområder er røggasrensning. Her på tegnestuen designer en stab af projektingeniører og teknikere skræddersyede turnkey-anlæg til kunderne. Produktionen af filtre og procesanlæg udføres i udstrakt grad af underleverandører, i nært samarbejde med Filcon. Der stilles store krav til produktionsapparatet. Avanceret laserteknologi og andre højteknologiske maskiner sikrer kvaliteten. De store filtre kræver ofte en del plads. Filtrene fremstilles her på smedeværkstedet. For at sikre en optimal proces, fremstilles der ofte individuelle eltavler og avanceret elstyring til anlæggene. Mange af Filcons kunder benytter sig af muligheden for at inspicere anlægget, inden de bliver afsendt. Det giver mulighed for at foretage eventuelle justeringer og forhåndsgodkende anlæggene inden montagen. De færdige filtre rejses og løftes på plads med store mobilkraner. Alt beton- og fundamentarbejde er nøje planlagt og udført, så montagetiden med kranerne bliver så kort som muligt. Isoleringsarbejde udføres enten på fabrikken eller hos kunderne, når montagen er udført. Efter isætning af filterposer monteres filterkurvene. Ofte er filterkurvene delt og samles i sektioner. Når filterkurvene er på plads, monteres skudrørene. Skudrørene er sidste del af filterets rensesystem. De sender en puls af renseluft ned i filterposerne. I bunden af filtret sikrer den roterende skraber, at restproduktet ledes hen til filtrets udløb. Filcon har gennem tiderne leveret mange anlæg til forskellige brændselstyper, blandt andet til røgrensning efter forbrænding af husholdningsaffald. Her er vi på Holmen Paper i Norrköping i Sverige. En papirfabrik, der selv brænder alt affald og slam fra produktionen. Holmen Paper modtager råvarer, som renses og bearbejdes til færdigt papir. Anlægsdesignet er individuelt for den enkelte kunde.
Her på Thisted Kraft-Varmeværk har man valgt en træfilterløsning.